Hej med jer, og velkommen herindenfor i mit køkken, hvor jeg i dag vil vise jer, hvordan at jeg laver naanbrød. De her helt fantastiske, lækre indiske brød, som man bruger til, når man spiser tikka chicken masala og curry, indisk curry og alle de her helt fantastiske indiske retter og dal osv. Det er smadret nemt at lave, og man kan variere dem med mange forskellige måder på toppingen, og jeg er fuldstændig vild med dem. De er så gode. Og nu vil jeg vise jer, hvad det er, jeg putter i. Det jeg starter med at vise jer, det er lige de her topping her, som vi jo først egentlig skal vende med til allersidst, men jeg viser lige, hvad der er, jeg putter i her. Jeg bruger sådan nogle nigellafrø, så bruger jeg noget koriander, bare det hakker jeg fint, inden jeg putter på min brød. Så bruger jeg noget hvidløg, noget smør, som jeg smelter, og så lidt salt, jeg lige drysser udenover. Til selve brødene, der bruger jeg 450 gram hvedemel, 3 spiseskefulde olivenolie, 1 æg, en deciliter yoghurt, en deciliter mælk, en deciliter lunken vand, 25 gram gær, en teskefuld sukker og en teskefuld salt. Det er det. Det er helt vildt nemt at lave. Så nu vil jeg gå i gang med at lave, men inden jeg gør det, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi at I kigger med herinde på mine videoer. Det er jeg simpelthen så glad for. Jeg har lavet en hel del videoer efterhånden nu her i løbet af de sidste par måneder, og jeg håber, I har lyst til at abonnere her på min kanal, og så får I besked, når det er sådan, at jeg lægger nye videoer op, og det gør jeg 3 gange om ugen. Så det bliver super, super godt. Og hvis der er sådan, I kan lide den her video, så giv mig gerne lige sådan en thumbs up. Det bliver jeg simpelthen så glad for. Så nu vil jeg gå i gang med at bage de her brød her. Jeg sætter lige de her topping til side, og så rører jeg lige hurtigt dejen til. Jeg starter med at putte mit vand og mit gær op i skålen. Og så rører jeg lige det sammen, indtil at gæret bliver helt opløst. Derefter putter jeg yoghurt i. Og mælk. Så pisker jeg lige ægget og kommer det ned i også her. Og så tilsætter jeg olie, salt og sukker. Og lige det der kom på tallerkenen også, kommer også i. Og det rører jeg lige sammen også. Og så putter jeg halvdelen af melet i til start med. Og rører det rigtig, rigtig godt rundt og ælter derefter dejen. Stille og roligt. Prøv at se nu, man kan faktisk se, hvordan dejen allerede begynder sådan at danne lidt lækre luftbobler her indeni. Og det er simpelthen, det bliver så lækkert, det her brød her. Jeg rører dejen rigtig, rigtig godt og grundigt sammen med det her mel til at starte med. Og der er ikke ret meget mel i nu. I kan se, at den er sådan helt blød nu her. Men det, at jeg får rørt den godt sammen nu, det gør, at vi får sådan en rigtig elastisk, super lækker, smidig dej, som bare bliver helt vildt god. Og så når man gør det sådan her, så behøver man heller ikke at mætte dejen med så meget mel. Fordi at det her mel, det får lov til at arbejde lidt og får lov til at suge en masse væde til sig. Og det giver altså nogle helt vildt saftige brød, som bare smager helt fantastisk. Nu er den sådan rørt godt igennem, så nu tilsætter jeg lidt mere mel, lidt efter lidt. Og så tager den til sidst ud og lige ælter den på bordet. Så tager resten af mel ud på bordet. Det kan godt være, at jeg ikke lige får brugt det hele af det, men skal se, nu tager jeg lige sådan. Og så starter jeg ellers bare med at lige så stille sådan vende dejen hen over hinanden. Jeg tager lige lidt af melet til side, fordi hvis der er sådan, jeg ikke skal bruge det hele, så skal man endelig ikke have det med. Og jeg plejer egentlig at prøve at bruge så lidt mel som overhovedet muligt, for jeg synes, det giver sådan et rigtig godt saftigt brød. Så er vi der nu, hvor der er sådan, at dejen er helt vildt blød at arbejde med. Den klister en lille smule til hænderne, som I kan se her, men den er også stadigvæk smidig, og den er virkelig, virkelig skøn. Jeg drysser lige en lille smule mel ud af den, sådan som jeg har gjort her. Folder den til en kugle, sætter den ned i min skål, og så får den lov til at hæve på køkkenbordet i en times tid. Og så viser jeg, hvad jeg gør derefter. Dejen her til naan har nu hævet i en lille times tid. Og det jeg gør nu, det er, at jeg putter lidt olie ud på mit køkkenbord. I stedet for at bruge bedemel, som jeg ellers bruger sådan en meldrysset bord, så tager jeg også lige hænderne og lige sådan smør dem med lidt olie og min dejskraber her. Og det her trick, det gør jo så netop, at man er sikker på, at der ikke kommer mere
mel ind til opskriften, så at man ikke får noget som helst, der minder om et tørt brød. Og det kan sådan nogle gange være meget fint at bruge meldåset bord, men når det skal være sådan et rigtigt lækkert, næsten saftigt brød, kan man jo kalde det, som de her nanbrød her, så er olie altså bare et smadregodt tip. Jeg tager nu og deler den her dej i fire stykker, og dem former jeg sådan lige, ruller dem sammen omkring hinanden, former dem til en kugle her, og så trækker jeg dem lige og laver dem sådan dråbeformet, som sådan et klassisk nanbrød. Det sætter jeg på en bagplade, og så sætter jeg til hæve i et kvarters tid. Så er de her færdige. Prøv lige at se. Nu står de her som sådan fire flotte, dråbeformede brød. Jeg lader dem bare lige stå her på køkkenbordet et øjeblik, mens jeg gør det klar, som jeg vil drysse over bagefter. Alle de her lækre smeltede smør osv. Og så tænder jeg ovnen på 230 grader. Så er den nemlig varm til, at de skal ind og bages om et kvarters tid. Nu hæver det lige lidt. Brødene er hævet op nu. Smøret er smeltet. Ovnen er varm. Så nu tager jeg faktisk bare, og så lige kommer en lille smule smør over i skålen her med hvidløg, presset hvidløg, og en smule smør over i skålen, hvor der er sådan, at jeg har koriander i. Og det rører jeg bare lige sammen, og så er jeg klar til at skal have penslet de her mandbrød her. Jeg tager lige lidt olie på hænderne her, og så laver jeg lige sådan nogle huller ned i, i brødet. Sådan at alt det her virkelig gode fyld, som vi putter i, eller som jeg putter i lige om lidt, det kan lægge sig ned i de her og blive virkelig, virkelig, virkelig godt. Så tager jeg først den her med hvidløg, og så smører jeg bare godt med smør og hvidløg ud på det her brød her. Og det bliver sådan noget, altså det er lidt sådan grættet brød, eller hvad man kan sige, det er sådan noget rigtig smås at spise, og det smager helt vildt fantastisk, og man må endelig ikke spare på alle de her gode ting, der putter ovenpå, fordi det er virkelig, virkelig, virkelig godt. Jeg laver en med koriander, en med hvidløg, og så laver jeg en med hvidløg og koriander, og så laver jeg en bare lige med smør og nigellafrø. Skal de bages i ovnen nu i cirka 10-12 minutter? Hold lige øjnene med ovnen, fordi det kommer lidt an på, hvad for ovn man har. Men cirka 12 minutter til 230 grader. Jeg sætter dem ind, og så viser jeg, hvordan de er klar. Prøv nu lige at se her. Nu har jeg rundt og varm. Nu har jeg lige taget den her plade ud med de her helt fantastiske nanbrød. De dufter fuldstændig vidunderligt. Og de er bare så lækre. Så nu sætter jeg dem lige over på en rist. Så får de lov til lige at så stå her et øjeblik og køle af en lille smule. Jeg serverer gerne dem her enten til alle mulige af de her lækre indiske retter, indiske inspirerede retter, som jeg har inde på min blog. Og de er også mega lækre som sådan en lille forret. For eksempel med den her agurkedressing til, som egentlig bare er helt vildt simpel at lave. Så den har jeg ikke taget med i videoen her, men den er inde på min blog sammen med de her nanbrød, hvor der også er opskrift inde på bloggen. Det linker jeg til her nedenunder. Og så kan man tage de her brød, som er helt vildt lækre på. Selvom de er, de ser jo sprøde ud, ikke? Men det er, altså de er så bløde og så helt vildt lækre i det. Prøv lige at se. Amen altså. Og så sådan nogle rigtig, rigtig fine, fine luftruller. Det kan man jo godt lide. Og så smager det bare så godt. Man kan ikke undgå at blive lidt glad, når man spiser dem her, for de er så gode. Jeg vil rigtig gerne lave mange flere af de her retter til jer, indiske retter inde på min blog. Jeg har lyst til at lave det hele på en gang. Indisk curry, tikka, chicken masala, alt muligt dejligt. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad I godt kunne tænke jer at se næste gang, eller om der er andre opskrifter, som I kunne tænke jer at se mit bud på. Så kan I tro, at jeg vil blive så glad for at opfylde det. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I kiggede med. Find opskrifterne inde på min blog, og giv mig gerne sådan en like og abonner her på min kanal, så bliver jeg simpelthen så glad. Ha' en rigtig dejlig dag alle sammen. Hej hej.